Julie og vil ud over Danmark tage os til steder som Compiègne i Frankrig, Gestern i Holland, Aachen i Tyskland og Hickstedt i Storbritannien. I klassen, som vi starter klokken 3, der har vi 19 deltagere, og de kommer fra 5 forskellige nationer, Tyskland, Sverige, Danmark, Storbritannien og Finland. Og klassen har endvidere 5 dommere, og det bliver dommer ved E, Hans Christian Mathisen fra Danmark, dommer ved H, Isabel Judet fra Frankrig, dommer ved C, Magnus Ringmark fra Sverige, dommer ved M, Maria Koliander fra Finland, og dommer ved B, Gotthild Frixinger fra Tyskland. In a few minutes, we are ready to begin the Jyske Bank Grand Prix FEI Dressage Nation Cup presented by Boxit. 19 combinations we are going to see from 5 different nations, Germany, Sweden, Denmark, Great Britain and Finland. In this competition, we will have 5 judges, Judge at E, Hans Christian Mathisen from Denmark, Judge at H, Isabel Judet from France, Judge at C, Magnus Ringmark from Sweden, Judge at M, Maria Koliander from Finland, and Judge at B, Gotthild Frixinger from Germany. And now, ladies and gentlemen, let's give a warm welcome to Germany, Michael Kempe and Royal Dancer. 13 years old by Royal Blend and Le Primeur. Så byder vi velkommen til den første ekvipage her i Jyske Bank Grand Prix FI Dressage Nation Cup, præsenteret af Boxit. Det er tyske Michael Kempe med Royal Dancer, 13 år gammel valak, efter Royal Blend med Le Primeur til morfar. Og Michael har i 2018 og 19 konkurreret ved forskellige 3- og 4-stjernede events i Wellington, Florida med flere heste. Med denne hest har han senest været til start i marts, først i Nations Cup, hvor holdet fra Team US blev 3'er, og hvor de individuelt opnåede en 5. plads i Grand Prix og en 6. plads i Grand Prix Special. Og dernæst i et 4-stjernede stævne, også i marts, hvor det blev til 2 placeringer som nummer 2 i henholdsvis Grand Prix og i Grand Prix Kyr.
first participant from Germany, Michael Klimke and Royal Dancer. The preliminary scores for Michael Klimke and Royal Dancer, a total score of 67.891%. Det foreløbige resultat for den første deltager her i Jyske Bank Grand Prix, FI Dressage Nation Cup, præsenteret af Boxit, fik 67,891, og det var tyske Michael Klimke. Men nu skal vi byde velkommen til den næste deltager. Det er fra Sverige, Michelle Hagman Hassing med Chagall H. Chagall H., en 12-årig valak efter Shirlon med Donnerlort til morfar. Og Michelle og Chagall H. startede jo deres første internationale starter sammen i 2018. Og her i 2019 har de været til start ved tre events i marts ved det firestjernede stævne i Lier, blev til en placering som nummer 5 i Grand Prix og 4 i Grand Prix Special. Ved det trestjernede stævne, også i marts i Sertogenbos i Holland, opnåede de en 9. plads i Grand Prix og en 11. plads i Grand Prix Special. Ladies and gentlemen, please welcome from Sweden, Michelle Hagman Hassig and Chagall H., 12 years old, by Shirlon and Donnerlort.
Team Sweden and Michelle Hagman Hassing with Chacal H. The preliminary scores for Team Sweden and Michelle Hagman Hassing 71.761%. Forløbigt resultat til holdet fra Sverige med Michelle Hagman Hassing og Chacal H 71,761. Men nu skal vi byde velkommen til den næste ekvipage. Det er for Danmark. Carina Kassø Krut, hun kommer her med Mette Grafteberg, 16 år gammel dansk varmblodshoppe efter Dream of Heidelberg. Og parret er rangeret på FI Dressage World Ranking List som nummer 89. Og under Carina har denne hoppe gennemgået en fantastisk udvikling og nu en del af den danske A-trup. Da Mette Grafteberg kom til Carina, havde den ikke været startet i 4 år, og nu går den altså på absolut topplan. Ved DM sidste år kom parret herind på en 12. plads, og ved Nordisk Mesterskab samme år blev det til både hold guld og individuelt guld til parret her. I 2019 har de været til start ved flere internationale events med gode resultater til følge. Senest ved det 4-stjernede stævne i Mannheim, hvor det blev til 9. plads i Grand Prix Kür. Now in the arena, please welcome from Denmark, Carina Kassø Krut and Mette Grafteberg. 16-year-old mare, Danish Warmblood by Dream of Heidelberg.
Team Denmark, Karina Kassø Krydt and Mayday Graftebjerg. Det forløbige resultat for Karina Kassø Krydt blev 68,304. Preliminary result for Team Denmark and Karina Kassø Krydt and Mette Kraftebjerg 68.304%. Now please welcome into the arena representing Great Britain, it's Elizabeth Degutis and Saskia Hitt. 14 years old mare by Central Hitt and Accent 1. Vi har fået britiske Elizabeth Degutis med Saskia Hitt på den 14-årige hoppe efter Central Hitt og Accent 1 i arenaen. Og parret her havde i 2018 en god sæson med flere starter til tre stjernede events. I 2019 har de kun været til start en enkelt gang. Det var ved det trestjernede stævne i Queso, hvor de var til start i Grand Prix og Grand Prix Kyr. For Team Britain, Great Britain, Elizabeth Degutti and Saskia Hitt. Thank you.
From Great Britain, Elizabeth Booty and Saskia Hitt. Already in the arena, our next competitor in this Jyske Bank Grand Prix FEI Dressage Nation Cup, presented by Boxit. It's for Germany, Andrea Timpe and Don Darwin. 16-year-old by Blue Horse Don Schufro and Vacant. Vi har fået den næste equipage ind i arenaen, og det er tyske Andrea Timpe, kommer her med 16 år gamle Valak Don Darwin efter Blue Horse Don Schufro med Vacant til morfar. Og denne equipage kommer her til Equitur med et nyligt flot resultat fra det 4-stjernede Mannheim stævne med sig. De var til start i Grand Prix, hvor det blev til en 10. plads, og i Grand Prix Special, hvor parret opnåede en 5. plads. Og tidligere på året deltog parret også ved det 4-stjernede stævne i Lier, hvor de fik 2 placeringer som nummer 7 i henholdsvis Grand Prix og Grand Prix Special. Det forløbige resultat for Elizabeth Gucci med Saskia Hitt, det blev 61,304. Preliminary score for Team Great Britain and Elizabeth Gucci with Saskia Hitt, 61.304%. But now it's Germany, Andrea Timpe and Don Darwin.
Team Germany and Andrea Timpe with Don Darwin. Let's welcome into the Almaset main dressage arena from Sweden, Mina Telde and Isaac. 14 years old, Swedish warm blood by hip hop and master. Vi har fået olympisk rytter fra Sverige, Mina Telde med Isaac ind I arenaen. Og det Isaac en svensk varmblod, 14 år gammel valak efter hip hop med master til morfar. Og parret arrangeret på verdensranglisten som nummer 66. To OL'er I London I 12 og Athen I 2004, to VM'er, to World Cup finaler osv. osv. Listen over en flot ridekarriere indtil nu lang, og de fleste resultater har Mina opnået med hesten Santana. Med denne hest Isaac, som Mina startede ud på internationalt niveau I 2016, listen af flotte resultater også lang. I marts I år tog parret den lange tur til det femstjernede stævne I Doha, hvor de vandt Grand Prix og blev nummer 4 I Grand Prix Kyr. Senest har parret været til start ved det trestjernede stævne I Kristiansand med sejr I både Grand Prix og Grand Prix Kyr til følge. Please welcome from Team Sweden, Mina Telde and Isaac. The preliminary result for Andrea Timpe and Don Darwin, 66.804%. Forløbigt resultat til tyske Andrea Timpe med Don Darwin, 66,084. Men nu det altså Sverige, Mina Telde med Isaac.
Team Sweden and Mina Telde with Isaac. Entering the Almaset Main Dressage Arena from Team Finland is Mikaela Suati and Dacon. 10 years old by Danshi and Cordoba. Vi har fået den finske rytter Mikaela Suati med Dacon ind i arenaen. Dacon er en 10 år gammel valak efter Danshi med Cordoba til morfar. Og parret her er nye på Grand Prix-niveau internationalt og startede deres første internationale Grand Prix så sent som i februar i år ved stævne i Le Mans. Senere ved det trestjernede stævne i Sintrud i april opnåede de så deres første placering på Grand Prix-niveau, nemlig som nummer 5 i Grand Prix Special. Ladies and gentlemen, let's give a warm welcome for Team Finland and Mikaela Suati presenting the call. The preliminary result for Mina Telde and Isaac, 72.239%, going into the lead of this Jyske Bank Grand Prix FEI Dressage Nation Cup, presented by Voxit. Forløbigt resultat for Mina Telde, 72,239. But now Finland, Mikaela Suati and Dacor.
Team Finland, Mikaela Suati and Dakar. The preliminary result for Mikaela Suati and Dakar, 65.196. Og med den finske rytter betyder det nu, at vi har haft en rytter fra hver nation igennem i nationskonkurrencen. Og stillingen er således nu, at vi i front har holdet fra Sverige med 3 point. Så er det holdet fra Danmark med 3 point, Finland med 6 point, Storbritannien med 7 og Tyskland med 9. Og jeg kommer lige tilbage til det her med pointgivningen, når vi har en pause lidt senere her i klassen. Nu skal vi nemlig byde velkommen til den næste rytter, og det er jo fra Danmark, Agnete Kirk Tinggaard, kommer her med Jojo AZ, Valak 16 år gammel efter Damhus Høgs Genius med Just Boy til morfar. Og Agnete kender vi jo så godt her i Danmark. Her kommer hun med Jojo AZ, som hun blandt andet har deltaget til i OL i Rio. Ligesom parret har deltaget ved 2 World Cup-finaler, senest i 2016 i Göteborg, hvor hun og Jojo blev 9'er. I 2017 var Agnete på holdet for Danmark, som vandt en fornem EM-sølvmedalje. Og sammen med Jojo AZ har Agnete senest været til start ved det 4-stjernede stævne i Herning. Her opnåede de 2 placeringer som nummer 5 i henholdsvis Grand Prix og Grand Prix Kyr. Og i november 2018 skiftede parret her træner og blev en del af Team Blue Horse.
for Team Denmark, Agnete Kirk Tinggaard and Jojo Aset. Forløbig resultat for Team Danmark med Agnete Kirk Tinggaard og Jojo Aset blev 71,478 og en individuel tredjeplads til Agnete. The preliminary scores for Agnete Kirk Tinggaard and Jojo Aset 71.478%. Vi har to ryttere tilbage her i denne Jyske Bank Grand Prix FI Dressage Nation Cup presented by Boxit, før vi skal have en kort pause. Og nu får vi den næste rytter ind i arenaen. Det er fra Storbritannien, Georgia Stokes med talentet Mr. Ripley. Mr. Ripley, 14 years old. Vi har fået den engelske rytter Georgia Stokes med talentet Mr. Ripley ind i arenaen. 14 år gammel valak, og i 2018 tog dette par skridtet ind på Grand Prix-niveau med gode resultater til følge. Herunder ved det trestjernede stævne i Hartbury, hvor det blev til en 11. plads i Grand Prix og en 4. plads i Grand Prix-kyr. I 2019 har de kun været til start ved et enkelt stævne. Det var ved det trestjernede stævne i Kaso, hvor de var til start i Grand Prix og i Grand Prix-kyr.
for Team Great Britain, Georgia Stoke, and talented Mr. Ripley. To go before we are going to have a short break in this Jyske Bank Grand Prix FEI Dressage Nation Cup presented by Buxit. And he enters the arena now. It's for Team Germany, Jan-Dirk Gieselmann and Real Dancer, 15 years old. By Rubin Royal and De Niro. Vi har fået klassen sidste rytter, før vi skal have en kort pause i denne Jyske Bank Grand Prix FI Dressage Nationskonkurrence, præsenteret af Buxit. Og det er tyske Jan-Dirk Gieselmann, han kommer her med Real Dancer, 15 år gammel valgt efter Rubin Royal med De Niro til morfar. Parret er rangeret som nummer 46 på verdensranglisten. Og de havde i 2018 en superflot sæson med flere sejre og placeringer til 3- og 4-stjernede stævner rundt om i Europa. Herunder i færden, hvor de sejrede i både Grand Prix og Grand Prix Special. I år har de senest været til start ved det 4-stjernede stævne i Hagen, hvor det blev til en 8. plads i Grand Prix og en 9. plads i Grand Prix Kür. Og i 2016 modtog Jan-Dirk Gieselmann Tysklands Goldenes Right Upcycling.
for Team Germany, Jan-Dirk Gieselmann and Real Dancer. We have a short break in this Jyske Bank Grand Prix FEI Dressage Nation Cup presented by Boxit. We will be back at 4:35. Vi har nu en kort pause i denne klasse, og vi er tilbage igen kl. 16:35. Men inden da, der skal vi lige kigge på lidt resultater for det forløbige resultat for Storbritanniens Georgia Stokes med talentet Mr. Ripley blev 64,435. The preliminary result for Great Britain and Georgia Stokes and talented Mr. Ripley, 64.435%. Og der er også et forløbigt resultat her for den sidste rytter her, og det er Jan-Dirk Gieselmann. Han opnåede 69,826, og det er en individuel fjerdeplads til tyske Jan-Dirk Gieselmann. The preliminary result for Germany and Jan-Dirk Gieselmann and Real Dancer, 69.826%, going into fourth place in this Jyske Bank Grand Prix FEI Dressage Nation Cup presented by Boxit. Og hvis vi kigger lidt på rangeringen her i denne nationskonkurrence, så kan vi nu se på storskærmen, at det foreløbige er holdet fra Sverige, der er i front. Sverige har 3 point. Og pointene fordeler sig således, at der er givet 2 point til en rytter og 1 point til en rytter. Altså i alt 3 point til holdet fra Sverige. På andenpladsen, der har vi holdet fra Finland. De har 8 point, og de 8 point er givet til én rytter fra Finland. De har altså kun haft én rytter i gang i denne nationskonkurrence indtil nu. Og så har vi holdet fra Danmark, hvor vi har haft 2 rytter i gang, og vi har én rytter, der har fået 5 point, og én rytter har fået 3 point, i alt 8 point. Og her ser vi så holdet fra Tyskland, de er rangeret som nummer 4. Og de har altså haft 3 ryttere igennem, og en rytter har fået 4 point, en rytter har fået 6 point, og en rytter har fået 7 point, i alt 17 point. Og teamrangeringen, den bliver fastlagt ved, at man adderer point for de 3 bedste resultater per team i Grand Prix. Og det er således, at en førsteplads giver 1 point, en anden plads giver 2 point, tredje plads 3 point, fjerde plads 4 point og så videre og så videre. Og så er det altså holdet med det laveste samlede pointsum, der vinder nationskonkurrencen. Og således så ser det altså ud lige i øjeblikket til, at Sverige fører med 3 point. Så har vi Finland på andenpladsen delt med Danmark med 8 point. På fjerde pladsen holdet fra Tyskland med 17 point, og fra Storbritannien som nummer 5 med 19 point. Men meget kan jo ske endnu, for vi har jo stadig mange ryttere tilbage i denne nationskonkurrence. Og hvis vi så kigger lidt på resultatet for det individuelle resultat, så er det således, at klassen føres af Mina Telde med 72,261. Og på anden pladsen, der er det også Sverige, det er Michelle Hagman Hasse, hun har opnået 71,870. På en forløbig tredje plads for Danmark, Agnete Kirk Tinggaard med 71,478. Og på en forløbig fjerdeplads, Tyskland med Jan-Dirk Gieselmann og 69,826.
Og på en forløbig femteplads Karina Kasyt-Kryt og 68,348. Og det er altså den individuelle rangering i denne Jyske Bank Grand Prix. Men nu er der altså en pause frem til klokken bliver 16.35, hvor vi starter op igen. Velkommen tilbage her i Almaset Main Dressage Arena. Fokus er en online service, som gør det nemt at håndtere bilag og godkende løn, som giver tryghed og overblik over deadlines og økonomi, hurtig adgang til kompetent rådgivning og meget mere. Kontakt Beierhold for at høre mere. Beierhold, vi skaber balance. Der har gjort mig selv.
Og så er vi klar til at starte op igen i Jyske Bank Grand Prix FI Dressage Nations Cup, præsenteret af Boxit, og vi har fået svenske Rose Mathisen med Søjtenvind ind på banen. Søjtenvind, en 15 år gammel hingst efter 007 med Jazz til morfar, og parret her er rangeret på verdensranglisten som nummer 55. Et dejligt gensyn på dansk jord med svenske Rose og hingsten Søjtenvind. Parret her har haft en god start på 2019, blandt andet med individuel placering som nummer 6 i både Grand Prix og Grand Prix Kyr ved stævnet i Herning. I World Cup-stævnet i Neumünster i februar opnåede parret en 8. plads i Grand Prix og en 9. plads i Grand Prix Kyr. Please welcome from Sweden, Rose Mathisen and Søjtenvind. 15-year-old stallion by 007 and Jazz.
Team Sweden and Rose Mathiesen and Soydenwind. Preliminary result for Team Sweden and Rose Mathiesen, 67.043. Det foreløbige resultat til Rose Mathiesen her med Søjdenvind, 67,043. Så får vi den næste equipage ind her i Almaset Dressage Arena i Jyske Bank Grand Prix FI Dressage Nation Cup, præsenteret af Boxit, og det er finske Michaela Fabricius Bjerre. Hun kommer her med den 13-årige danske varmblodsvalak Skovlunds Gamle G efter Gagarin med St. Cloud til morfar. Og Michaela har jo deltaget ved OL, og vi kender hende jo så godt her i Danmark, hvor hun er bosiddende og driver Stald Sølyst. I 2012 deltog hun som sagt ved OL i London sammen med hesten Skovlunds Mads Guapo. Og med samme hest har hun endvidere deltaget i både World Cup-finaler ved VM og ved Europamesterskaberne. Hun er med denne hest netop hjemvendt fra det prestigefyldte 4-stjernede stævne i Hagen med en 17. plads i Grand Prix og en 3. plads i Grand Prix finale bagagen. Please welcome into the arena representing Team Finland, Michaela Fabricius Bjerre and Skovlunds Gamle G. 13 years old by Gagarin and St. Cloud.
for Team Finland, Michaela Fabricius-Bjerre and Skovlunds Garmin G. Og så skal vi byde velkommen til den tredje danske rytter. Hun kommer her, det er Katrine Dufour, olympisk rytter, og det er Team Hellstrand. Hun kommer her med 9 år gamle Bohemian efter Bordeaux med Samarand til morfar. Parret er rangeret på verdensranglisten som nummer 44. Og Katrine er jo regerende danske mester for tredje år i streg med hesten Adopgårds Cassidy, men her altså med stortalentet kun 9 år gamle Bohemian. Katrine og Bohemian tog skridtet ind på Grand Prix-niveau sidste år, hvor vi også havde fornøjelsen af parret her ved Equitur, og ved den lejlighed blev holdet for Danmark nummer 2 her i nationskonkurrencen. I 2017 var Katrine på holdet for Danmark, som vandt EM sølv, og ved samme mesterskab opnåede hun selv individuel bronze i Grand Prix Special og Grand Prix Kyr. Og hun kan, sin alder til trods, skrive OL og utallige medaljer ved EM, NM og DM på visitkortet. Og hvem husker ikke, da hun slog verdensetteren Isabel Wert på dansk grund og vandt World Cup-kvalifikationen i boksen i Herning. I 2016 modtog Katrine The Olympic Hope Award.
for Team Denmark, Katrine Dufour and Bohemian. Siger jeg bare 75,652 til Team Danmark og Katrine Dufour med Bohemian. Det er et forløbige resultat til den danske ekipage. Og så har vi fået næste rytter ind i arenaen. Det er fra Storbritannien, Sara Gallop. Hun kommer med Bandero. 13 år gammel hingst efter Sandrero med Bruin til morfar. Og dette par har allerede haft en del starter her i 2019 med fine resultater til følge. Ved det 3-stjernede stævne i marts i Queso vandt de Grand Prix B-finalen, og senest ved det 3-stjernede stævne i News in St. Joseland opnåede de placering i Grand Prix Special. Ladies and gentlemen, please welcome into the arena representing Great Britain, Sara Gallop and Bandero. 13-year-old stallion by Sandrero and Bruin.
Team Great Britain and Sarah Gallop with Bandreo. The preliminary results for Sarah Gallop and Bandreo, 69.174, going into sixth place in this Jyske Bank Grand Prix FIE Dressage Nation Cup presented by Boxit. And now please welcome into the arena representing Germany, Fabian Müller-Lütgemeier and Fabregas, 12 years old by Floristano and Regazzo. Og så har vi fået tyske Fabian Müller-Lütgemeier med Fabregas ind på arenaen. Han er 12 år gammel, valgt efter Floristano og Regazzo. Parret er rangeret som nummer 31 på verdensranglisten, og i 2014 var Fabienne med på det guldvindende hold fra Tyskland til VM i Caen i Frankrig. Det var med hesten Di Agostino. I karrieren har hun med samme hest utallige medaljer og deltagelser ved store mesterskaber bag sig. Måske nogen kan huske EM i Herning, hvor Fabienne var med på holdet fra Tyskland, som vandt EM-guld. Med denne hest har hun haft mange flotte resultater med sig her til Equitur. Senest var det til start ved det 4-stjernede stævne i Hagen, hvor det blev til en 7. plads i Grand Prix og en 8. plads i Grand Prix Special. Og i 2013 blev Fabienne udnævnt til Sportswoman of the Year i Paderborn i Tyskland, og det var 4. gang hun vandt denne pris.
for Team Germany, Fabian Müller-Lüttgemeier and Fabregas. The preliminary scores for Fabian Müller-Lüttgemeier and Fabregas, 72.065 going into third place for Fabian Müller-Lüttgemeier. Det foreløbige resultat for Team Tyskland og Fabian Müller-Lüttgemeier her med Fabregas, 72,065. Og stillingen lige nu altså i front, holdet fra Danmark med 14 point, så er det Sverige med 17 point, og altså holdet fra Tyskland med 19 point på tredje pladsen. Men vi har fire ryttere tilbage endnu, og en af dem kommer her. Det er fra Sverige, Therese Nilshagen med hingsten Dante Veltino. 12 år gammel er han efter den ånden med Velhit 2 til morfar. Parret er rangeret som nummer 15 på verdensranglisten, og med denne hest har hun opnået en individuel placering som nummer 4 ved Europamesterskabet i Göteborg sidste år. Parret har haft en stærk formkurve hele dette år sidste år med placeringer i toppen i alle starter. Sidste år var de med på det svenske hold, der fik en samlet 4. plads ved VM i Tyrone i USA. I april i år har parret deltaget ved det prestigefyldte CDI 4-stjernet i Hagen, hvor de opnåede 2 flotte ridt i Grand Prix og Grand Prix Special, med placeringer som nummer 6 i begge starter. Please welcome from Sweden, Therese Nishagen and Dante Veltino, 12-year-old stallion by Danone and Velvet 2.
Team Sweden and Therese Nishagen with Dante Veltino. Now entering the arena representing Team Finland, Henri Ruste and Rossetti, 11 years old, Danish Warmblood by Romanov and Midwest Eviline. Vi har fået Finlands sidste rytter ind på banen, det er Henri Ruste med Rossetti, 11 år gammel dansk varmblodsvalak, efter Romanov med Midwest Eviline til morfar, opdrettet hos Elisabeth Lykke Andersen i Nærum. Parret her er rangeret på verdensranglisten som nummer 92 og har haft en flot start på 2019 indtil nu, hvor de har været til start på flere større events, både 3- og 4-stjernede stævner samt på 5-stjernede stævne i Doha, alle med placeringer i top 5. Og senest har de været til start ved det 4-stjernede stævne i Ebrechtsdorf, hvor det blev til en 4. plads i Grand Prix og en 3. plads i Grand Prix Special. Og så lige en sjov ting, for rytteren her konkurrerede i 2013 hesten Jojo Aset ved Europamesterskaberne i Herning. Jojo, som jo går under Agnete Kirk Tinggaard for Danmark her ved stævnet og i denne konkurrence. Please welcome from Finland, Henri Ruste and Rossetti. Thank you.
Team Finland and Henry Ruste and Rossetti. The preliminary result for Therese Nilshagen and Dan De Veltino. 74.130 going into second place individually, but bringing Team Sweden in the lead of this Nations Cup, this FEI Dressage Nation Cup presented by Boxit. And the preliminary result for Henry Ruste and Rossetti, 71.696 and sixth place individually for Team for Henry Ruste and Rossetti. Er det foreløbige resultat for Henry Ruste med Rossetti 71,696%. Men vi har to ryttere tilbage, og nu kommer den sidste danske ekvipage ind på banen. Det er Daniel Backman Andersen. Han kommer her med avlshingsten Blue Horse Don Olympio. 11 år gammel er den efter jazz med Olympic Pharaoh til morfar. Og han er jo Blue Horse berider, og parret her er rangeret som nummer 12 på verdensranglisten. Og de er netop hjemvendt fra det trestjernede stævne i Satopenbos i Holland med to flotte overbevisende sejre i Grand Prix og Grand Prix Kyr. Og i Kyren fik de over 84% i begge konkurrencer, efterlod de store ryttere som Isabel Wert, Edward Gahl og Hans Peter Minterhav bag sig. Daniel er DM sølvvinder fra 2018 med hingsten Blue Horse Sack, samme hest som han også opnåede en individuel 10. plads med ved VM i Tyrone i 2018. Og så var det jo også med Blue Horse Sack, at Daniel opnåede en 4. plads ved World Cup-finalen i Göteborg i 2019. Og i december i 18 modtog Daniel The PSI Shooting Star Award. Thank you.
For Danmark, Daniel Bachmann Andersen og Blue Horse Don Olympio. Det var godt nok en meget flot tur her af danske Daniel Bachmann Andersen med Blue Horse Don Olympio. Vi har fået sidste rytter ind i arenaen i denne Jyske Bank Grand Prix FI Dressage Nation Cup, præsenteret af Boxit. Og det er fra Storbritannien, Louise Annabel Into the Blue med Into the Blue, 13 år gammel valak efter Ublesco med Cavalero Set til morfar. Og dette pars formkurve har siden juli i 2018 været stærkt opadgående med mange flotte placeringer til stævner. Senest har de været til start i maj ved det trestjernede stævne i Windsor, hvor de blev placeret som nummer 4 i både Grand Prix og Grand Prix Kyr. Og så har vi fået det forløbige resultat for Daniel Bachmann Andersen og Blue Horse Don Olympio, og det blev til svimlende 77,652%, og han går altså i front for denne Grand Prix og bringer det danske hold ind i en foreløbig føring i nationskonkurrencen. But now it's Great Britain, it's Louise Annabel and Into the Blue. Thank you.
for Team Great Britain, Louise Annabelle and Into the Blue. Completes this Jyske Bank Grand Prix FEI Resource Nation Cup presented by Boxit. Den sidste rytter her i Jyske Bank Grand Prix FEI Dressage Nations Cup, præsenteret af Boxit. Og hvis vi kigger op på storskærmen, så kan vi nu se, at den foreløbige stilling i nationskonkurrencen, den er således, at Danmark er i front med færrest point, altså 11. Og det betyder jo, ja, vi kan se her, at vi har en rytter, der har fået 1 point. Det er Daniel, fordi han vinder klassen, så får han 1 point. Katrine Dufour har fået 2 point, fordi hun bliver nummer 2. Og Agnete Kirk Tinggaard har fået 8 point for en 8. plads. Og det er altså systemet her, og derfor så kan vi se nu, at Sverige har 13 point. Tyskland har 27 point på 3. pladsen. Finland med 36 point. Det ser således ud på 4. pladsen for Finland og 5. pladsen til Storbritannien med 43 point. Og det er altså stillingen i nationskonkurrencen, altså Danmark i front. Men så har vi også en individual ranking i denne Grand Prix. Og der kan vi se her, at klassen bliver vundet af danske Daniel Bachmann Andersen med svimlende 77,652% efter et meget flot ridt her på Main Arena. Efterfulgt af danske Katrine Dufour med meget, meget flotte 75,609 på dejlige Bohemian. Og på tredjepladsen for Sverige bliver det Therese Nilshagen med 74,130. Og på fjerde pladsen også svensk til Mina Telte med Isaac, der fik 72,261. Femte pladsen går til Tyskland, Fabienne Müller-Lütgemeier med 72,087. Nu skal vi have ordnet banen, og så er vi tilbage her igen, når klokken den bliver 6:05. Og der skal vi se U25 Grand Prix, og det er altså her i Almaset Main Dressage Arena, når klokken bliver 18:05. Velkommen tilbage.
Sund økonomi giver muligheder. Og valg, der skal træffes. Har du drømme, der skal opfyldes? Eller planer, der skal føres ud i livet? Skal vi tage en snak? Vi er Danmarks bedste til private banking. For fjerde år i træk. Bayerholm Focus er en online service, som gør det nemt at håndtere bilag og godkende løn, som giver tryghed og overblik over deadlines og økonomi, hurtig adgang til kompetent rådgivning og meget mere. Kontakt Bayerholm for at høre mere. Bayerholm, vi skaber balance. Try to get it.
Om små 2 minutter, så er vi klar til at starte igen her i Almaset Main Dressage Arena, og det bliver med U25 Grand Prix. Vi har 10 ekvipager til jer fra 3 forskellige nationer, Sverige, Danmark og Storbritannien. Og i denne klasse får vi 3 dommere. Det er dommer ved H. Kirsten Søgaard fra Danmark, dommer ved C. Gotthild Frixinger fra Tyskland og dommer ved B. Mats Eriksson fra Sverige. Ladies and gentlemen, in a few minutes we will begin the Under 25 Grand Prix. We have 10 riders for you from 3 different nations, Sweden, Denmark and Great Britain. Our judges are Judge at 8, Kirsten Søgaard from Denmark, Judge at C, Gotthild Frixinger from Germany, and Judge at B, Mats Eriksson from Sweden. Jeg fik det sagt, at vi skal se ryttere fra 3 nationer. Det vil jeg gerne korrigere, for det er faktisk fra 4 forskellige nationer, vi skal se i dag. Det er nemlig fra Tyskland, Sverige, Danmark og fra Storbritannien i denne U25 Grand Prix. Hvor vi om et øjeblik får den første rytter ind i arenaen. Her kommer hun. Det er svenske Isabella Tovek med Happiness. 14 år gammel hoppe efter Hockadel og Walt Disney. Og parret her er rangeret som nummer 8 på verdensranglisten for U25. Og sidste internationalt deltagelse med denne hest var i Flyinge i U25-klasserne, hvor det blev til en 3. plads i Grand Prix og 5. plads i Grand Prix Kyr. I 2018 var parret også med til U25 EM i Exelo, hvor de individuelt blev nummer 8, hvor holdet for Sverige kom ind på en samlet 5. plads. Og parret her blev placeret som nummer 4 i gårsdagens Intermediære 2 med 67,745%. Ladies and gentlemen, please welcome into the arena representing Sweden, Isabella Tovek and Happiness. 14 years old mare by Hockadel and Walt Disney.